Her på Baneakademiets camp er jeg instruktør, så det vil sige, at jeg ligesom er der, hvis der er nogen, der har spørgsmål omkring nogle ting. Den måde, som det er opbygget på nu, hvor der er en masse oplæg og en masse mennesker, der kommer med en masse viden, så bliver man ligesom bombarderet de første par dage med viden og idéer og tanker om, hvad det vil sige at udvikle sig kunstnerisk og producere kunstneriske produkter. Og så har man jo så et par dage, hvor man kan prøve at anvende alle de ting på en eller anden måde. Hele udgangspunktet for det her er at være kreativ sådan ned i mindste detalje. Altså, det er selve opståelsen af musik, som vi beskæftiger os med. Det er selve det der, hvordan starter man. Lige før var der ikke noget, og nu er der et stykke musik. Altså, jeg har søgt, fordi at jeg gerne vil prøve noget helt nyt sådan, til at sparke mig i gang, tror jeg. Sådan, det er virkelig sådan, når man laver elektronisk musik, så er der ikke så meget andet end YouTube-videoer til at lære en noget, eller sådan give nye idéer. Jeg er her på Music Maker, fordi jeg gerne vil blive bedre til at skrive sange selvfølgelig. Fordi jeg elsker musik, fordi jeg brænder for musik og brænder for at skrive sange. Jeg rigtig gerne vil blive bedre. Jeg synes, Baneakademiet er en rigtig god mulighed for unge sangskrivere, fordi vi får ligesom serveret alt. Der er virkelig nogen, der gør en indsats for, at vi kan blive bedre, ikke? Jamen, jeg synes, det her format og hele den her ting er jo et fantastisk tilbud. Jeg er vokset op et sted, hvor der ikke var sådan nogle tilbud her, med at man kan sige, musikere ligesom kom ud og kiggede seriøst på nye sangskrivers ting. Jeg synes, sådan en camp og en workshop ting som den her over 4 dage, den er rigtig vigtig. Der er både nogle konkrete ting, hvor man er ude at skrive, og der er nogle snakke om alt det usynlige ved det at kreere musik, som kan være svært og uhåndgribeligt. Altså man kan mærke Baneakademiet selvfølgelig, fordi det er nogle ting før, at de er meget klar over, hvad det er, de vil med de her ting. Og det synes jeg var utrolig rart ved det her fra starten egentlig, at det har været meget, meget, meget struktureret. Altså jeg tror aldrig, jeg var med til at lave et program, hvor der på 4 dage var så mange, så forskellige og så kompetente navne. Altså. Det første, jeg skulle i dag, var at holde et lille oplæg og snakke om mig selv og hvad jeg laver til dagligt. Og snakke om proces og inspiration. Vi har brug for at tænke udansk. Vi har brug for at gøre ligesom svenskerne og alle de andre og tro på os selv. Og hvis jeg kan hjælpe med at banke noget tro og ambition ind i de her unges hjerner og hjerter, så vil jeg være stolt, fordi jeg er sikker på, at der er i hvert fald en af dem, måske flere, der kommer til at rykke i fremtiden. Der sidder nogle super fede instruktører, og mange af dem har lavet noget musik, som jeg sådan respekterer, og så er lidt mere pondus bag ordene. De hører det bare og giver nogle, først og fremmest nogle sådan guidelines for, hvordan man kan skrive sange, og prøve at lave nogle optimale betingelser for sin sangskrivning. Jeg har lært nogle virkelig, virkelig fede teknikker sådan ved at være her, ved at møde instruktøren. Jeg synes, at jeg har lært rigtig meget i forhold til tekst og til opbygning, til rytmen i musikken. Altså, jeg kunne godt blive her en uge til, hvis det var.